nemlig jeres uddannelse og læreruddannelse i Danmark. Det er sådan, at det så er i anledning af nytåret, så er det jo sådan et tidspunkt, som både er rigtig festligt, som har slået an af de to nydelige herrer, men samtidig kalder på en del eftertanke. Fik vi nu gjort det, vi skulle her i sidste år? Både studerende og ansatte, lærere og alle mennesker som privat og i det, man laver. Der må man lige overveje, når festen har lagt sig, eller lige før festen går i gang, der danner sig sådan en underlig stemning inde i en, i forhold til at tænke over, se her årsskifte. Det er jo både velkommen til det nye, men samtidig så er det sådan lidt tungt at skulle give slip på det gamle. Nogle gange kan de tunge ting være, fordi det har været svære ting, man skulle igennem. Andre gange har det været så glædeligt, som man synes, at man håber, at det kommer med i det nye, men man er jo lidt usikker på, om det så gør det. Derfor kan man sige, har jeg taget fat i noget af det, der måske har været lidt tungt i det forgangne år. Alle steder, hvor jeg har kigget ned i verden her, har der været tale om krise, økonomisk krise, organisatoriske kriser. Det har været på verdensplan, og det har været helt ind i den enkeltes hverdag, at vi har kunnet mærke, at kriserne har krasset. Det har også været krise i uddannelsessektoren. I hvert fald har vi diskuteret rigtig meget, hvordan kan vi nu blive ved med at have gode uddannelser, når der faktisk ikke er så mange penge at lave det for, som vi måske har været vant til. Derfor har jeg prøvet at kigge lidt ind i det her ord krise. Fordi krise er jo som så meget andet noget af det, de gamle grækere har, hvad kan man sige, i hvert fald givet os et ord for. Og hvis man kigger ind i, hvad det her krise betyder i det gamle græske tænkning, jamen så er der faktisk flere betydninger i det. Og det har jeg prøvet at tænke mig at dvæle lidt ved. Faktisk så er det noget med, at krise også handler om adskillelse, om afgørelser. Der kan fælles domme, det er noget, vi kan sige om noget, der sker. Det er noget, der også har en positiv betydning, altså noget, der signalerer et vendepunkt. Når vi bruger ordet i dag, så er det ofte i den negative betydning, altså noget, der betegner den fase, som så gør ondt, som er smertefuld, som er negativt ladet. Men man kan sige, at lad os se, om det også nogle gange hvad kan man sige, kan have noget nyt med sig. I hvert fald så har Kirsten allerede antydet, at der kommer til at ske noget nyt. Spørgsmålet er jo, om vi er i stand til at favne dette nye glædeligt, eller om det tunge og sorgen med at forlade det gamle kommer til at fylde for meget. Jeg har tænkt mig at kigge på nogle af de her punkter, altså krise som adskillelse. Det er noget af det, de gamle grækere snakker om. Jeg får fornemmelsen af, at man her på Sale kan føle sig adskilt fra UCC faktisk. At vi kan føle os som en satellit, der ikke hører sammen med den. Det hører man både fra studerende, fra medarbejdere i vores daglige omgang med det. Man kan føle sig, at vi måske drukner om en taber mening, det vil sige, at den sorg, der kan være knyttet sig til den krise, kan handle om tab af mening, fordi man ikke føler sig som en del af det nye, og måske heller ikke har lyst til det. Vi bliver samlet på nye måder. Kirsten snakker om, at vi har været en afdeling i København med andre studier. Nu skal vi samles med nogle nye igen, og det rejser spørgsmålet, hvem er vi egentlig? Hvem er vi? Hvad er det for en profil, vi skal have? Hvad er det for en profil, vi har? Det betyder jo, at vi rykker sammen, men også, at vi hvad kan man sige, bliver splittet ad på en måde, fordi vi mister den selvfølgelighed om, hvem vi selv er. Det betyder helt konkret også, at der er nogen, vi skal adskille os fra. Der er nogle ansatte, som ikke skal være her mere. Og de skal faktisk være her på en måde, for de skal være i UCC, men de skal være et andet sted i UCC. Men det, vi kommer til at mærke, det er adskillelsen. Derfor kan man sige, at den krisedel af det, adskillelsen, den kommer til at stå centralt i den sammenhæng. Så er der krise som strid, det vil sige krise som kamp. At man er inde i en kamp, man kæmper for noget, man kan godt tabe meningen, men man kæmper for noget, og nogle gange bliver det, man kæmper for, tydeligere for en selv. Studerende, I har nok en daglig kamp med os, ligesom os andre, kan man sige, med at yde det bedste i forhold til sig selv, i forhold til studiegruppen, i forhold til læreruddannelsen. Stridet kan skabe tvivl, for man vil mange ting på én gang, og hvad er det lige, der er det rigtige at gøre? Nogle gange kan kampen være for hård og splitte ad, andre gange samler den, og det vil sige, at vi faktisk bliver stærke i den her strid og i den her krise
som vi går igennem. Det er fuldstændig samme for undervisere. Vi kæmper for at lave god læreruddannelse for jer, men får også nogle benspænd en gang imellem, både i os selv, fordi vi også vil mange ting, men altså også, når det er, at vi ikke synes, at hvad kan man sige, økonomi og planlægning og mening er der til, at vi faktisk kan lave det for jer. Det skulle jeg tænke længe over. Men det, der ligger i det er, at det er noget, vi normativt siger om noget. Det vil sige, når vi sådan set tager afstand fra det, når vi bedømmer noget. Når vi siger, at det, vi er en del af, det er krise. Det er i krise. Vi tager afstand fra det, der foregår, fordi vi synes ikke, det er i orden. Det må man sige, at vi hører rigtig meget, og måske er det i virkeligheden det, som vi bliver mest opmærksom på, at vi kritiserer, for eksempel, der er ikke undervisningstid nok til jer på læreruddannelsen. Det kritiserer vi også på lærersiden, og heldigvis så kan jeg se, at der har været styrket sammenhold mellem undervisere og studerende i forhold til at italesætte, at det synes vi faktisk alle sammen er for galt. Det står vi sammen med. Det samme kan man sige i forhold til undervisere og administrativ personale. Vi har jo også vores egen lille boks, eller hvad man skal sige. Det kan godt føles som en boks nogle gange, hvor at man kritiserer, at arbejdsvilkårene bliver forringet, at uddannelsen bliver styret med færre midler, og at der er det hele taget mindre indflydelse på, hvad der foregår, at det foregår mere og mere centralt. Det vil sige, det er jo også sådan en slags adskillelse, vi oplever, og i hvert fald er det noget, vi kan fordømme, at det er noget, vi ikke synes er nogen god idé. Jeg har været inde på nogle af de positive tegn, nemlig at vi studerende og undervisere kan stå sammen i forhold til at håndtere. Man kan sige, at vi har forskellige måder at kunne håndtere det på, men at i hvert fald i talesætte sammen, at noget af det, vi gennemgår nu, er rigtig hårdt og svært, og ikke det, som vi synes er det bedste, der kan ske for os. Alligevel så må man sige, at det er glædeligt, at studerende måske også er, på grund af krisen, kunne man sige, det kunne være en positiv ting i hvert fald at sige, at der er kommet mere skrevet i DSR, og studerende, der deltager i råd og udvalg, både om undervisning, men også om, hvad kan man sige, alle de store ting i forhold til de udvikling, der sker med UTC osv. osv. Og alligevel er der skabt på frivillighedens basis et fantastisk teaterstykke, hvor studerende har skrevet manuskript og musik, og har lavet et fantastisk stykke arbejde, og der også har været gode medarbejdere med på sidelinjen, ved jeg. Hvor bringer det sig os hen? For jeg startede med at sige eftertanke, og så har jeg sagt en hel masse, som jeg, hvad kan man sige, kan udlede ved hjælp af de gamle grækers ord. Januar er jo opkaldt efter en måned, eller er en måned, der er opkaldt efter guden Janus. Og Janus har jo 2 hoveder, måske kan I huske det. Et, der kigger bagud, som jeg har gjort nu, og et, der kigger fremad. For at vi kan blive grebet af januar og de her 2 hoveder, så må vi efter vi har kigget bagud også kigge fremad og byde det nye velkommen. Og det er jo sådan set den øvelse, som vi alle sammen står i, at prøve at byde det nye velkommen på en måde, så vi er aktive og insisterer på at finde mening og nærvær med hinanden i det nye, der skal foregå. Det er i det nærvær og i den mening, vi kan skabe derigennem, at vi kan få sale med ind i det nye. Så mit ønske for det nye år, det er, at I alle sammen, og gerne med mig svævende her et sted, byder det nye år velkommen og giver plads for muligheder og håb. Og jeg ønsker, at selvfølgelig at tale kommer igennem krisen, og at det også denne her krise kommer til at være et vendepunkt med i hvert fald nogle væsentlige positive toner. Og så skal vi jo ikke glemme, at det hele handler om, og som jeg må sige hver gang jeg kommer her, det er, at det handler om både folkeskoler på læreruddannelsen at kalde sjælens emner til live, udvikle åndens kraft og uddanne hjertet. Held og lykke alle sammen, og rigtig godt nytår til alle sammen.